I dag har jeg sat mig for at finde ud af, hvad der egentlig skal til for at få en elevplads som kosmetiker. Til det formål har jeg sat 2 elever i stævne, og vi skal møde dem nu. Hej Pia! Hej! Det er dejligt, at I har vil mødes med mig i dag. Lisa, hvis vi begynder med dig? Jamen, jeg søgte ind som kosmetiker, fordi jeg har en rimelig stor interesse inden for skønhedsverdenen. Og så er jeg meget sådan detaljeorienteret. Og så har man jo selvfølgelig lært nogle ting undervejs, som så har skabt en større interesse. Ja, og hvis vi vender den over til dig, Sara? Min interesse er startet efter jeg arbejdede i Mata, så nogle forskellige skønhedsbrancher, og tænkte, at jeg gerne ville udvikle det mere. Og så vil jeg gerne bagefter læse videre til sygeplejerske, så jeg kan kombinere erhvervsuddannelsen med sygeplejersken. Skulle vi så ikke til at gå hen og se på jeres klinik? Det synes jeg. Ja. Jeg hedder Vix og har en klinik her på Nørrebro. Jeg elsker det her sted, og jeg elsker kunderne. Altså, man er sådan helt venindeagtig med rigtig mange af de kunder, der er her. Og jeg vil sige, lige præcis derfor, så går jeg også meget op i, hvad det er for nogle elever, jeg vælger. Og de skal være naturlige og åbne og smilende. Så er det her. Nej, okay. Jeg synes jo, det er vigtigt, at man er moden. Og man er selvstændig. Når nu trænger der til at blive støvsuget, jamen så tag lige støvsugeren. De elever, jeg tager ind her, de er på lige fod med os andre. Har I nogle råd til nogle af dem, der sidder og bare tænker, hvad skal jeg skrive? Man skal være ret tro mod sig selv. Man skal selvfølgelig skrive de ting, der interesserer en. Og måske også de ting, man allerede kan i forvejen, eller de ting, man gerne vil udvikle sig på. Så det var rigtig meget det, jeg i hvert fald lagde fokus på, hvad jeg ligesom brændte for og var passioneret for. Første del af min ansøgning, der skulle stå lidt om, hvorfor søger jeg ved den her klinik, og hvorfor vil det være en fordel for dem at tage mig. Men også læse op på stedet og vide, jamen er de meget holistiske, eller hvad de lige er, og så lægge vægt på det, så de ved, det er ikke bare fordi det er en pligt, men fordi jeg faktisk har lyst til at være her. Det er vigtigt i hvert fald for mig, at jeg kan se, at hvem end der søger her, gør det personligt på det her sted. Så vær klar omkring, hvad det er, du vil. Også hvad du kan. Har I så fået lidt hjælp til det? Og hvad har I gjort jer for ligesom at komme hen til det færdige produkt, som I kunne gå ind og aflevere? Ja, vi har vist alle, jeg kender min ansøgning. Bare for ligesom at sikre mig, at det ikke er noget dårligt noget, jeg sender afsted. Så det er altid godt at få nogle andre øjne på. Ja. Også bare hvis noget er for langtrukken. Jeg tror også bare, det er rigtig vigtigt at holde sig til en side på sin ansøgning. Hvis man vælger at sende en ansøgning med et billede på, så gør det med et vellignende foto, hvor du smiler. Altså, jeg har lavet sådan den helt klassiske, min mor tager et billede af mig op ad en hvid væg. Altså sådan lidt mere portræt og pænt billede. Ja. Så de ikke tror, de får en med filter, og så kommer der en helt anden. Ja. Mit var faktisk et selfie, men det var et glædeligt. Altså, jeg smilte med mine tænder. Der kan være forskel på, hvordan man er på skrift, og hvordan det er face-to-face. Hvad tænker I om det? Helt sikkert. Det er vigtigt, at de ligesom også får et førstehåndsindtryk. Man tager derud og viser, at jeg ved, hvor I ligger hen, jeg ved, hvordan klinikken også ser ud, men jeg har også lyst til at være her, og derfor tropper jeg op, så I kan se, hvem jeg er. Og så også pæn make-up, ikke lige komme direkte fra fitness, eller dit tøj er hullet eller noget. Altså, ser anstændig ud, ja. Når der kommer en ind ad døren, så det første, jeg ser, det er udstrålingen. Smiler de, har de glimt i øjet. Men man skal ligesom også tænke på, hvad det er for en branche, man søger ind i. Og vi skal fremstå pæne og velplejede. Hvis jeg for eksempel siger, kan du komme på torsdag klokken det og det? Og det ved jeg ikke rigtigt, fordi at, altså, det skal du bare gøre. Hvis jeg har et hul på torsdag klokken 2 i en time, jamen så er det der, du kan komme til samtale, og ellers kan du ikke komme til samtale. Hvis du tøver for meget, jamen, så tænker man måske, at så er du nok ikke super entusiastisk. Når man så kommer ind til samtalen, når du kommer ind og åbner døren, smil, have øjenkontakt, vær ærlig omkring, hvem du er og hvad du laver. Det synes jeg er smadret vigtigt, at man er så ærlig og åben som overhovedet muligt. Pia, så vil jeg sige tak for i dag. Tusind tak for hjælpen. Jeg er heldigvis blevet meget klogere. Selv tak. Og så må du have en dejlig dag. Ja, tak.
Og lige måde. Tak skal du have. Hej. Hej.